Halløj, alle sammen. I dag spiller vi endnu mere Fortnite, og jeg har købt det nye skin, eller ikke nyt og nyt, men vi sidder inde i Fortnite. Og hvis I vil, så kan I lige om, hvad det hedder, at mig som vand. Ej, vi når 707. I-V-A-N. I-V-A-N. I-V-A-N-H-O-E. Så jeg skal ind i item shop og kigge, hvad der er der. Jeg har sådan luret lidt på det. Jeg har hørt, der var sådan noget Star Wars tema, men han er fed. Han er tilbage. Der er kommet, der er Star Wars. Det er virkelig fedt, der er Star Wars igen. Men Stormtrooper. Chewie. Der er sådan et stort sæt. Hvad så det er? Ja, over til. Der er der ølbeboer for nogle. Nej, jeg så det. Han har fået nogle af de tidligere ja, season. Jeg tror faktisk, jeg spillede, da han var der. Nå, skal vi ikke bare hoppe ind i et solo game? Ups. ja, jeg har ikke spillet så meget. Jeg er kun 35. Men det er fordi, jeg kan ikke finde ud af, om jeg kan lide den her season her, eller ikke kan lide den. Men håber, I vil like og abonnere. Grunden til, at der er sådan en lille dims her, det er fordi, den bedste måde, jeg lige har kunne sætte min kamera på. Så yes, jeg prøver at trykke på en knap og så. Den her. Den zoomer virkelig meget ind. Jeg tror, vi har en sådan der. Det er nok det bedste. Vi er i et game. Okay, udfordring. Vi lander i Tilted Towers. Let's go. Og grunden til, at jeg har uploadet særlig meget, det er fordi, jeg har været med i en flytning, og det, ja. Er der ikke lige noget, der er tvært på sådan en Tilted Crown? Nej. No, stop it right now. Så nu kunne jeg godt tænke mig, må jeg få det, dude, må jeg få det? Hey, dude! Lad mig lige få det. Kom, her, jeg jagter dig, hvis jeg får det. Jeg jagter dig. Må se, hvad du kan. Husk at tage buschaufføren. Hvis I spiller på keyboard, gør I det på B. Hvis I spiller på controller, så gør I det på de der pile der, der er. Jeg ved ikke, hvad de hedder. Men den nederste, så tager jeg buschaufføren og får XP for det. Men jeg har bedre, skal vi, nej, vil du være. Næste map, og det lander vi jo på det der fly, det der nedbrændte fly. Nu lander vi i teltet. Der kommer sådan en meteornedslag i teltet, det har jeg faktisk ikke set. Eller er det gammelt? Sidste gang jeg spillede det, så teltet er jo helt smadret jo. Nej, min yndlingsbygning er væk. Jeg lander aldrig med i teltet. Jeg har 22 glideren på. No. Den er væk. Min yndlingsbygning. Så var det ligegyldigt at lande i teltet. Det er den der bygning der, jeg virkelig godt kan lide, fordi den er bare smart jo. Fordi du kan være sådan lidt afskærmet for alle mulige personer, så det kunne være sjovt, hvis jeg ikke gjorde det. Nej, jeg skulle have gjort det tidligere. Bye. Bye. Spam. Jeg går ikke ind for spam. Men der var ikke lige nogen gode ting i teltet. Jeg gider ikke bevæge mig ud, fordi jeg er virkelig dårlig til Fortnite. Altså, virkelig. Virkelig dårlig. Red dot. Jeg skal nok nå med den her. Ned. Der er en bil! Okay, jeg er virkelig god til at køre bil, synes I ikke? Like lige, hvis I synes, jeg er dårlig til at køre bil. Og abonner, hvis jeg er god til at køre bil. Altså. Ja. Og hvis nogle grunde til, at I ikke skal abonnere på mig, det er fordi, jeg har jo styr på, hvornår der kommer video ud for Felix Ivanhoe. Så. Hvis du ikke har det, så skal du abonnere til mig. Der er en mand der, der skal dø. Er det ikke lidt overdrevet at sige til personer, at du skal dø? Han skulle efter mig. Giver du godt at stoppe med det der? Det er faktisk virkelig krænkende, at du skyder efter mig. Jeg er virkelig god skrald til dig. Han kom på 70. plads med en dårlig. Det er ikke mig, der spiller. Jeg kan lige prøve at vende jer om, så kan I prøve at se,
Jeg har fået sat LED-lys rundt om her, og en gamerstol. Så har jeg også fået sat LED-lys op der. Ja. Det er virkelig fedt. Og så selvfølgelig orange, fordi det er min yndlingsfarve. Så yes, lad os prøve at gå ind i et nyt game. Jeg havde ventet, at det her det tog meget længere tid, det her game. Min games plejer var sådan 20 minutter. Han har en sniper. Jeg sagde sniper. Undskyld. Det er bare sådan noget, jeg gør, når jeg spiller Fortnite. Ja. Hvad kan vi tale om? Er det mærkeligt, at jeg er i julehumør? Like lige, hvis det er. Like, hvis det er mærkeligt, hvis jeg er i julehumør. Nej. Han der ikke. Han danser. Det er virkelig mærkeligt. Hvor var det der nedbrændte ship? Er det ikke sådan her omkring? Jeg tror, det var der. Er det ikke sådan cirka der? Ej, vi skal flyve langt, jo. Ej, det er der. Haha, det er der. Skal vi flyve så langt alligevel? Jeg hørte, der skulle være en eller anden på skibet. Hey, er der nogen, der gider give hånd til mig? Ikke nogen? Nej. Er jeg sikker? Nej, okay. Fint nok. Buschauffør. Første der. David. Men vi skal jo bare vente. Ah, den første der er død. Ellers er det bare nogen, der har livet. Men det vil bare sige, at de er givet at smille. Ah. Og det kan faktisk være virkelig krænkende. Fordi så vil det faktisk sige, at de kan lyst til at spille for dem. Så vil det faktisk... Ja. Stop dig selv, Felix. Nogle gange ikke, så har man det bare sådan... Ja. Og ready, set, go. Nå, håber I alle sammen har en virkelig god dag. Hvis ikke I har det, ikke, så skal I lige abonnere til mig. Men så svært bliver det ikke. Der er sådan en rød knap, som man så går ned og trykker på, og så bliver den grå. Og det er virkelig smart. Nå, min 20 sub special kommer snart. Ikke for at spoile, men det omhandler måske noget med noget kakao. Og så siger jeg ikke mere, Noget kakao. Der er bare ingenting herude. Der er en stor kiste. Kan I ikke lide, jeg kan ikke helt finde ud af, hvilken videoidé jeg skal lave. Enten skal jeg lave sådan, hvad det hedder. Nej, jeg kan ikke skrive kommentaren. Jeg havde tænkt mig, at jeg ville lave enten sådan en, hvor jeg viser sådan, det her, det gør noobs i Fortnite. Ellers har jeg tænkt sådan at lave sådan, hvor jeg forsøger at spille 100 game, hvor jeg forsøger at spille hele natten. Men jeg kan ikke helt finde ud af, hvad jeg skal lave. Nej, jeg skal jo skynde mig. Ej, solen er langt væk. Solen er jo en kilometer væk fra mig jo. Det er ulempe ved at lande her. Jeg har ikke noget skjold. I hate it. Jeg er snart inde på fastland, hvor jeg bare kan run. Og så løb. Sometimes I'm being a mania. Nu er vi ikke en kilometer væk fra byen. Nu er vi ikke en kilometer væk fra solen. Jeg har 2 minutter. Der er en bil. It's a car. Er der vand? Drink water. Husk nu. Det er faktisk rigtigt, hvad han sagde. Jeg tror, det var Ronaldo. Og sagde drink water. Jeg har 1 minut! Jeg kan ikke nå det her jo. Men der er den hurtige bil. Det var det så overhovedet ikke. Jeg kan ikke gøre med den der kiste der. Jeg skal virkelig skynde mig nu. Der er heller ikke nogen, der lander herude jo. Altså, hvem lander ude på Lars Tønskeds mark? Yeah. Så er det bare sådan lidt, jeg har virkelig travlt. Og den her bil kører ikke engang, hvor man bare ikke kører i vand. Jeg synes, det er meget mærkeligt, fordi det kører normale biler jo. Er det ikke rigtigt? Jo. Sometimes I'm a big mania. Jeg kunne godt. Jeg kan godt. Kom så, lille bil. Flyv. Den fløj. Eller den faldt med stil. Har jeg en sådan quest med at lægge kaktusser. Det var dumt, hvis jeg havde. Hey, jeg fik lige 7.000 XP.
mange tak, hvis det bare var sådan en venskabsgave. Det håber jeg. Og by the way, har jeg set, at Roblox har været nede her hele morgenen. Jeg ved ikke, om det kommer op endnu, fordi jeg har bare sådan en udfordring med, at jeg skulle lægge til. Har jeg kraftet mig? Sometimes I'm thinking, yeah. You can't get so happy, yeah. Det er bare 30 ting, jeg skal crashe. Med over the car. Run. Sådan. Jeg nåede det her 10 sekunder tilbage. Jeg kan lige bare stå og lægge ting her. YouTube. Undskyld. Jeg skal væk herfra. Hey. Okay, jeg skal slutte den her video, når jeg kommer level up. Det er en udfordring. Om jeg så kommer level up lige pludselig her, så stopper jeg den. Okay. Challenge for me. Jeg har en bil. Det var sådan en virkelig trofast bil, det der. Jeg tror godt, at jeg kan skifte den her. Jeg synes faktisk aldrig, de her har været så gode i det. Det er bare mig, eller jeg er lidt mærkelig. Jeg har faktisk ikke set den her. Og det er maskingevær. Jeg skal have noget at drikke nu. Nu er jeg sgu mæt. Det giver jo mange mening. Okay. Lad os tale om... Har jeg en idé? Jeg bliver bombarderet. Så nok ikke den, jeg skal bruge, hvis jeg skal i nærkamp. Og jeg står den her frem her. Okay, lige hurtigt godt tip, hvis I skal kæmpe mod nogen, ikke? På lang afstand skal I bruge den her. Og på kort afstand skal I bruge en pump. Der var det igen. Hvor kommer det fra? Hvor kommer det fra? Hvor er du kommet fra? Så der er ikke på den gang. Der var det igen. Ej, stupid. Jeg har noget skjold. Det kan godt være, at der er nogen, der synes, jeg er en camper, men... Sådan, jeg plejer at være sådan en, der spiller sikkert. Men godt. Jeg vil op. Hej hej. Hej hej.